Sara, er du ikke træt? Nej, jeg er ikke træt hjemme og sove. Jeg tror, du kommer til at sove godt i aftenen, Sara. Men jeg vil gerne have pizza. Jeg tager på kaffe. Åh, det er dig! Sara, du har fået pizza. Jeg ved det godt. Der vil du have et stykke pizza med i børnehaven? Jeg vil have noget